Og det er så udsigten over Manhattan. Til venstre i billedet ser I FN-bygningen, og til højre ser I New Yorks næsthøjeste skyskraber, Chrysler-skyskraberen. Fru Andreasen, hvor høj er New Yorks højeste skorsten? Det ved jeg ikke, og det synes jeg også er rystende ligegyldigt. Og det er så Empire State Building. Det er verdens højeste bygning, og den har over 6.000 vinduer.